Velkommen til Aktiv Fritid i Køge, som er en specialforretning inden for jagt, fiskeri, fritidsbeklædning og outdoor. Vi er 600 kvadratmeter placeret midt på Køge Torv. En af Sjællands største jagtafdelinger, stort udvalg i våben, stor udvalg i optik og beklædning, udstyr, alt hvad dertil hører. Vi tror på mærkevarerne, vi tror på det, som er det bedste, og det, som nogle gange overgår det bedste. Når vi endelig er ude, når vi endelig har tiden til at udøve vores passion inden for jagt eller fiskeri eller outdoor-livet, naturlivet, jamen så tror vi på, at det er kvaliteten, det er det rigtige udstyr, som er midlet til at nå de gode oplevelser. Vi er meget store forhandlere af Fjällrävens sortiment. Fjällräven er jo det klassiske, men også i en kæmpe udvikling. Det er blevet mikrofiber, det er blevet let, det er blevet strygefrit, det er blevet pænt, det er blevet smart. Det hele går op i en højere enhed. Så når det bedste har overgået sig selv, så har vi blandt andet sådan en sigtekikkert her. Lyspunktet indeni er simpelthen så tynd som en knappenålshoved. Vi har sådan noget som Yeti her, som er verdens letteste dunemateriale. 350 duneenheder vejer 1 gram, så det er fuldstændig vildt, at det kan lade sig gøre. Tag en sål som den her, hvor der er 18 forskellige hårdheder i gummiet, der simpelthen gør, at det giver et fantastisk greb. Alt, hvad der har membraner i vores forretning, er altid originale membraner. Gore-Tex bruger vi rigtig, rigtig meget. Det her er innovativt. Det er nytænkende og meget, meget populært. På repeteringsformen, på det aftagelige magasin og aftrækshus. Så har vi Harkløf over, som er teknikkens mester. Det er funktionelt, det er med Gore-Tex, det er med de rigtige pasformer, de rigtige lynlås, både i herre- og damemodeller. Den bedste flismateriale, det bedste Polartec, de bedste windstopper-membraner, verdens letteste sovepose, der ikke fylder noget som helst, sælger pus i lægunderlag. Anatomisk bæresystem, både til herrer og damer. Og så på vores første sal, der har vi lavet en rigtig, rigtig flot afdeling til fiskeriet. Vi har Danmarks største udvalg inden for kystgrej. Vi er specialister på kysten. Vi er nabo til Stevns og Møn, som er Danmarks bedste kystfiskepladser. Vi har Køge Å liggende i baghaven. Fantastisk sted, hvor vi kan teste vores fiskegrej. Sådan noget som de her foreplay-wobbler for Savage Gear er et eksempel på noget, som er helt suverænt. Og det er en fornøjelse at se en kunde prøve den her nede i åen og bare for første gang nogensinde se, hold kæft, vi anede ikke, at der fandtes så gode wobblere. Inden for både jagt og fiskeri og friluftsliv har vi en masse kurser. Vi har jagttegnstundervisning, vi har fiskeri for børnene, og vi har fisketure på sundet. Vi samarbejder med Limpopo Travel og Atlantic på jagtrejser og fiskerejser. Derudover laver vi firma-events for virksomheder, for afdelinger ude i skoven, hvor de er ude og lave samarbejdsøvelser, de er ude at skyde lerduer, de er ude at kaste med økser og alt muligt andet, og spise en 3-retters menu ude i skovens dybe stille ro, så det kan vi også arrangere.